Lav din egen 14 siders uendelige bog. Her har du materialerne. Tag to stykker kvadratisk papir og fold dem hver i 16 små tern. Skær et af stykkerne helt igennem, så du har to stykker med 4 gange 2 tern. Og på det andet stykke klipper du 3 tern. Så smører du lim på de markerede tern. Og folder et af de to afklippede stykker med de to flapper indad og limer fast. Så kan du skære papiret helt igennem. Igen smører du lim på de to nederste felter, folder den anden med flapperne indad og limer flapperne fast. Din lille bog er nu klar til brug. Roter og drej den. Skriv tallene fra 1 til 14. Og så ser du, at du har 14 sider. Nu kan du tænke på en lille historie og tegne eller skrive på alle 14 sider, til du har en færdig bog.